Jeg kommer fra et arbejderhjem. Begge mine forældre var rengøringsfolk. Jeg fik en god uddannelse som sygeplejerske og efterfølgende et job, fordi jeg voksede op i et velfærdssamfund med lige muligheder. Det er også derfor, vi skal have mod til at kæmpe for vores velfærdssamfund og mod uligheden. Vi skal holde hånden under vores arbejdsløse, førtidspensionister og ældre mennesker. Det må og skal aldrig være ens pengepunkt, der afgør, om man kan få behandling, pleje eller uddannelse.